tusind super mange tak, fordi du ser med. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. I dag, der skal vi snakke om noget, som er en lille smule specielt, fordi der er ligesom opstået en form for trend i forhold til det her med, at kvinder, de gerne vil have en stor og fyldig, stærk booty. Og derfor så bliver der udgivet bøger, bootybøger med træningsprogrammer og øvelser. Det har også ført til en anden trend, som er en lille smule interessant. Noget, der hedder bootybands. Bootybands, det er sådan en ligesom det her. En elastik, kraftig elastik. Nogle af jer kender dem måske. Sådan lynhurtigt, så er bootyband, det er en kraftig elastik, man tager rundt om knæene, og så kan man lave nogle forskellige øvelser med det. Og nogle af dem ser mere eller mindre sjov ud, og nogle af dem er måske ikke mere eller mindre ligegyldige. Det er det, vi skal finde ud af i dag, fordi virker de? Virker bootybands? Og for at kunne besvare det spørgsmål, jamen så kommer der først lige en lynhurtig forklaring af, hvordan ballemuskulaturen den ser ud, og hvilke funktioner der er. Den består af hovedtræk af tre muskler. Gluteus maximus, gluteus medius, gluteus minimus. Gluteus medius og maximus, de står for følgende øvelser i hoften, bevægelser i hoften. Ekstension, abduktion, udadrotation og pelvic tilt, som du måske kender fra lidt noget andet. Præcis. Twerking. Gluteus medius, den er cirka halvt så stor som gluteus maximus, og den står for abduktion i hoften samt stabilisering. Gluteus maximus, det er den primære muskel i ballerne, og det er faktisk den største muskel i hele kroppen. Derfor giver det mest mening at fokusere på gluteus maximus, hvis du gerne vil have en stor og stærk booty. Og det er ligesom her det første problem ved bootybands, der opstår. Fordi bootybands og elastikker, de presser benene ind mod hinanden. Det betyder, at de aktiverer gluteus medius, som vi netop slået fast, der ikke er den primære muskel for en stor booty. Så når du bruger bootybands i øvelser som dødløft, squats, hip thrusters osv., så øger du stabilitetskravet til selve øvelsen, fordi du samtidig med at du løfter skal presse knæen ud af på grund af elastikken. Og det der øgede stabilitetskrav, det betyder at du ikke kan løfte lige så meget vægt. Det svarer lidt til at stille sig op på en bosubold for eksempel og så lave squats. Det er meget svært at holde balancen, og stabilitetskravene er også øget, så du kan ikke løfte lige så meget vægt. Og det er derfor du ofte ser, når kvinder de bruger bootybands i dødløft, squats, whatever, hip thrusters, så kører de ofte med en ingen eller meget, meget lav vægt og mange gentagelser. Men vi ved, at for at opnå maksimal muskelopbygning, der kan man som guidelines holde sig til 8-15 gentagelser med omkring 60-80% af sit max. Det vi jo stadig bør fokusere på, det er at løfte tung i store basisøvelser som dødløft, squats, hip thrusters, lunges og hyperextensions for eksempel. Og så som nævnt, ligger der mellem de her 8-15 gentagelser med ca. 60-80% af max. Så kan man spørge sig selv, om bands og elastikker de slet ikke kører hjemme i træning. Og jo, det kan de sagtens gøre. Bands og elastikker kan være rigtig gode elementer som genoptræning, hvis du har brug for at fokusere på din stabilitet i hoften. De kan også være gode som del af din opvarmning faktisk, altså inden din bootytræning. Så kan du starte ud med at køre nogle lette sæt med højere antal gentagelser som pre-activation. Altså det vil sige, du fokuserer på de muskler, du gerne vil ramme under din træning, og så træner dem specifikt, inden du starter din egentlige træning. Der er et studie fra 2016, som viser, at isoleret gluteus træning, det kan øge rekrutteringen af muskelfiber under basisøvelser med tungere vægt. Dog skal du lige huske, det handler ikke om at køre musklerne til udmattelse, det handler bare om at få gang i musklerne. Så for at opsummere, bootybands er nok ikke din bedste ven, hvis dit mål det er at få en stor og fyldig booty. Desværre, jeg gider at sige det. I stedet for så kan du fokusere på at køre nogle tunge løft i basisøvelser som f.eks. squat, dødløft, hip thrusters, rumænsk dødløft. Alle de her øvelser, hvor du fokuserer på hofteekstension. Jeg håber, du kunne bruge det til noget. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du synes, det var noget værd, så vil jeg sætte rigtig meget pris på, hvis du enten vil smide en kommentar eller give et like. Og hvis du ikke kunne lide videoen, så er du også meget velkommen til at give en kommentar, fordi så ved jeg, hvad jeg ligesom kan fokusere på til en anden gang og forbedre. Tusind tak, fordi du så med. God træning og god dag. Hej.